Hej guys, velkommen til den her video. I dag så bliver det bare sådan en, rydde op inde i min dværghamsters bur med mig. Så yes, det bliver rigtig hyggeligt. Ja, nu er vi tilbage lige lidt. Vi har altså den her kasse, der ligger en masse ting, vi skal bruge. Så er det dværghamsters kasse, så det er rigtig sjovt. Jeg skal i hvert fald bruge noget sand til den. Det er sådan noget, en dværghamster jeg bruger, fordi de ikke må gå i bad sådan med vand, så det er deres bad. Og så tænker jeg, hvis der er sådan nogle her snacks, den skal ind i sit bur. Så bliver det mest, den skal nu der sådan deres bur. Den her, den behøver den ikke, for så synes den ikke særlig meget af. Så tænker jeg, hvis vi tager noget af det her med, det skal jeg også have. Og så skal vi have lidt mere af det der bund til den. Fordi det er træt. Så har vi den her bund. Og det her, den her snack, den er den i gang. Jeg spiser i gang, skal den have den snack. Og det her skal den selv have som sin bund længere. Det her gule bur og ja, et eller andet. Nu vil jeg rulle lige hen. Så stiller jeg så ud bur. Og jeg skal bare sådan en gigamotor på det. Det er gigamotor sådan noget. Fik sådan maden her. Men der ligger simpelthen alt muligt i det her foder. Det er ikke foderen, der er i hvert fald. Det er sådan noget vi ikke skal spise. Skal vi have noget mere ud af det? Undskyld, så var det ikke mennesker. Går. Derfor den der var sådan, det er sådan en ting, jeg ikke kan få ud af puret. Det må I lige hjælpe mig med. Men vi vil starte med at give noget ordentligt mad. Vi skal bare have puttet noget nyt mad i hans madskål. Jeg skal hente det hurtigt hans mad. Så skal vi bare have det her med sådan noget dværghamster. Dværghamster med, og så er der så til kaniner og sådan lidt. Nu skal vi bare smide den her ud. Prøv at se her, det ligger altså masser af hans mad hernede. Så smider vi bare det hurtigt op. Og jeg er så glad for, at så sådan her det. Så er det bedre fast end hans mad. Eller nu har jeg i hvert fald fået tømt hans madskål. Så nu bare hurtigt op. På det ud i der. Yes. Så er det der. Nu skal vi bare finde noget mad til den. Så yes. Jeg ved ikke, kan se min ansigt, jeg er her. Men nu tænker jeg bare lige at hælde noget mad med. Og det er sådan lidt ærgerligt og sådan lidt. Det er meget lækkert at gøre det. Så wow, der er meget mad med. Det findes kanskje noget chips. Så ja, nu vil jeg også have noget mad med til den. Jeg tænker bare hurtigt med dens mad i buret, fordi det kan den så godt høre. Men jeg tror faktisk ikke rigtigt, at jeg alligevel fik at leve på noget sand ned i det før. Så den bliver sådan helt perfekt. Ja. Nu har vi hentet dens vand her.
Grunden til, at den på hovedet, fordi den normalt skal vende på hovedet, det er derfor. Så den her skal ikke bruge den der. Nu tænker jeg bare, at jeg hælder noget vand i. Det kan jeg altså ikke lige kigge på, men det er lige sådan. Jeg nok godt det fornemt, at jeg drikke den. Jeg er bare hurtigt ud. Så skal jeg noget nyt vand i. Det er det vist rigeligt med vand, siger jeg. Jeg må lige tage det vand, der ligger sådan rundt om, fordi det er sådan der. Nu har jeg fået puttet. Det er en grund til, at jeg kan få helt op til, fordi et dværghamster drikker ikke så meget vand. Så ja. Okay, nu skal vi tage og putte noget nyt sand i til. Så ja. Nu skal vi tage og putte noget sand i. Altså det er sand. Det er den store, fordi vi fik tømt den. Jeg skal det åbne, fordi det kan godt svine lidt sådan sand. Noget meget fint sand. Så nu hælder jeg bare lige hurtigt ned i. Og så sådan noget støv, når man gør det. Det er vist rigeligt med sand. Så den. Så. Nu har vi fået hældt noget sand i. I kan nok godt se, der sådan lidt ud. Så ja, nu har vi fået hældt det, så nu er jeg på det i den spur. Nå, nu vil jeg så lige putte sandet ind i den spur. Og det er sådan, fordi det her det er sådan lidt stort, så jeg må lige tage den slukke. Sådan der, nu får det. Nu skal jeg bare have det vente sådan mad. Meget. Hans lille madskål. Lille madskål. Men skal du have din mad ind igen? Ja, det skal du. Det var sådan, fordi det var en dejlig med kun på det her, men det er sådan lidt. Det er lidt træt, fordi jeg begynder at bygge sådan nogle huler i sådan. Jeg begynder at bygge sådan nogle veje. Der var også, at jeg har bygget noget af en vej under hans bro, men det skal nok så også, det vil jeg helst ikke ødelægge. Nu er selv for ham. Jamen, så han har sådan helt gård, han var lige sådan render rundt det her. Så lige hurtigt gå hen med den. Jeg vil godt lige putte meget lidt af det her ud, fordi der er sådan nogle steder, hvor vi har fundet ud af, at den ikke har mere af tilbage. Også mere tilbage. Og det kan vi ikke lige gøre, så det er nødt til lige hurtigt presse hånden ind. Så synes jeg bare, at jeg sådan noget her bund. Det er det her, den graver sig i. Det her hvide noget. Det er rigtig hvidt værk, som de har fået at brænde rundt i. Nu har vi fået gjort alt det. Nu har vi fået fikset den spur, så nu er den klar til de næste par dage. Jeg kom lige i tanke om, den her snacking, det skal være alene hjemme i en hel weekend, og det har den altså aldrig prøvet, så der skal lige få den til at sådan lidt mere. Jeg tror, hvis de forstår, hvad jeg mener. Ja, jeg ved være der. Nu vil jeg bare lige hurtigt gøre det. Det her rod,
masse rodet hernede, men fordi jeg lige har fået gjort det her. Og det skal jeg gøre også. Så jeg bare tager alt ud af den, og så har bare den her, den der bunden, fordi den der den største. Hvor, det var det her. Ja. Og så går bare lige med det igen, så det er noget, vi har den med tilbage. Nej, den her bliver så den bliver lige så den passer lidt. Det her, den her kan man lave, fordi det er en anden største, den er lidt stor og lille. Og så vil jeg tage den her sandbøtte ud, whatever, og så er den her bur. Den her bur, den er sådan en bur, jeg har købt til den. Jeg ved godt, den er gul, det har jeg ikke set, men altså, køb med den. Og så vil jeg putte den her smad ned i. Fordi jeg føler sådan lidt, der blev meget roligt, og så er sådan ikke kun det på det. Det er bare sådan roligt. Nu skal der så den her, de her snacks, stænger ned, den har den altså også. Men det kan spise alt, den fine selv, så hurtigt som folk nok til. Og så skal den bare have de her kugler ned i os. Altså hernede i. Det er bare alt, fordi den har ikke så mange snacks og sådan lidt. Men den er pisse pænt. Men så har jeg nyt hjul med her, fordi det er virkelig til hjul, den har. Ja. Nu har vi fået gjort det, ja. Så hej, det ses i næste video. Adios, amigo.